Hvad gør vi så nu? Husk, du dansede med en meget yndig pige. Yndig pige. Men hun løb sin vej, før ballet var forbi. Var forbi. Hendes navn var Askepotpot, og du så hende også i dag. Du skal gifte dig med hende. Tænk tilbage, tænk tilbage. Der var ball. Der var ball. Der var ball. Ja, der var ball. Du svang Askepotpot rundt, da der var ball. Nej, jeg svang Frederikke rundt, da der var ball. Nej, nej. Det er noget, prinsen tror på grund af Askepotpots stemmor. Åh, ja. Runde dame. Hun tog staven frem og rettede den mod dig. Ind mod dig. Det er derfor prinsen er så sløj og bleg. Sløj og bleg. Du har glemt din Askepotpot, og den dans, der var så flot. Men vi tror på, at det hele ender godt. Godt, godt. For der var ball, der var ball, der var ball. Ja, der var ball. Du sang Askepotpot rundt, der var ball. Hey, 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 vent. Siger I, at jeg er blevet ramt af en fortrydelse? Og nu kommer det aller værste. Og se, da Askepotpot stod og sagde, kom an. Bare kom an. Blev hun fanget op fra vist fra vores land. Nej, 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 nej. Bum, bum. Undskyld. Og nu er hun på et skib, der meget snart lægger fra kaj. Prins, prins, nu er det hele op til dig. Op til dig. For der var ball, der var ball, der var ball. Sikke et ball. Askepotpot skal være din. For hun er stærkere end magi. Men hun sejler sig fra landet. Så gør nu det, du skal. For du svang Askepotpot rundt, da der var ball. Der var ball. Magi. Var det magi, der fik mig til at tro, at Frederikke var pigen fra ballet? Jamen, det forklarer jo det hele. Ja. Hvad? Tjenestepigen? Askepotpot? Er det her hendes sko? Ja! Jeg må finde hende. Ja, ja, ja! Knaldgod sang. Løb, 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 lø